Stoffer. Hvad? Vi skal spille Skal jeg svare på? Fallen. Nå, okay. Fallen. Vi, så er vi We're nu. going on. Underrated top. Match. Okay. Okay, så lad mig se. Hvorfor loader jeg så langsomt? Nå, fuck det. Fuck os det. Lige meget. Okay, Stoffer, er du klar? Chill. At gå i gang. Jeg er igen. Nej, der står også game settings. Så, yeah. We are team player. Eller player. Hvorfor er det, vi ikke går i gang? Det ved jeg da ikke. Det er, fordi du har en træ-PC. Nej, der står det der pisse ved mig nu. Det der synchronisation game settings. Ja. Okay. Den kan jeg ikke huske, hvad vi har queued for. For satan, mand. Det er bare spild af tid, der. Så sidder vi da bare og snakker. Hvad skal du snakke om? Hvad har du lavet i weekenden? Jeg har været syg. Jamen, nede ved din far. Nå jo. Hvad lavede du sidste weekend? Der var et fødselsdag. Jamen, din far? Sådan det, så er vi i gang. Nej, min fætter. Okay. Ja, var du hjemme med din far? Det du var til Nå, ja. Okay, hvad for et våben med klør, du bruger i den her bane? Hvad løber du med? CM 901. Se, den prøver vi sgu også så. What? Hvorfor er der så meget, hvad hedder det? Det bugger også sygt mig, hva'? Nej, bare ikke. Nej, men der er det der fuck med ham der hosten. Ej, Jo, der skal du så. Nu er der så ikke mere, vel, men altså. Det var lige starten af spillet. Andre. Det var der sgu da. Okay, så løber vi her. you and me standing by. Sneaking up. Your weapon ring. Nå, 3-1. Jeg har ikke det her scope her til den her, det kan jeg altså ikke så godt lide. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg satte på. Jeg ved ikke, om der er spillet. Se min lillebror spille på nu. Eller nej, det er sgu da egentlig ikke, fordi han bruger sgu ikke min PC. Snakker om. Okay. Ja. Fuck nu dig, mand. Ja, Det var min Predator, der ramte lige foran dig. det ved jeg godt. Og et kill til min kop. Nej, hvad? Hvorfor døde han? Lå den ikke? Ja, sådan der. Så døde du kraftedeme. Okay. Sidder bare lige her og chiller. For helvede, mand. Fuck dig. Okay, der kommer nogen. Oh shit. Jeg kunne høre footsteps. Der er en her. Oh shit. Jeg vil helst ikke blive skudt på. Okay, vi har været ved sidst. Der skulle lige klare os. Så tager vi. Og så tager vi den her. Håber på, at den går lidt bedre med den. Kigger også to, vi ligger 5 øver, som altid. Au. Oh shit, wow. Stoffer, gå. Ja, det er en flyvemaskine. Jeg ved simpelthen ikke, hvor de alle er henne. Fucking lorte fly, mand. Helikopter. Stopper du selv. Okay. Der er en. Som jeg selvfølgelig ikke får. Fuck, hvor jeg ringer, mand. Nej, jeg kommer igen. Assist. Det var så lidt. Og der din røvhul. Dit røvhul. Ej. Hvor kommer der nogen hen? Vi har ingen sang sagt velkommen. Har vi ikke sagt velkommen endnu? Nej. Stoffer, det er sgu da din del af. For shit. Det er derfor.
Ja. Ja, nogle gange. Er Matt. Christoffer. Han glemmer altid sine replikker. Vi sidder og simpelthen laver det skuespil. Så der er fucking... Ja, vi har skrevet ned, hvad vi skal sige hele tiden. Mm. For eksempel lige nu skulle jeg sagt kage. Og han skulle så velkommen i starten, men det... Den ene han så heller ikke gjorde, vel? Eller gør. Skal følge manus. Siger du? Øj, nej. Jeg synes ikke, jeg spiller godt i det der game, man. 6-4. I won't even believe it, bitch. I'm young, leave it. Hey, voodoo, bitch. Så. Ja. Det er Dejlands intro-sang. Vil du have Christoffer? Hvorfor sutter du så meget? Jeg opnår dig, din abe. Det er sgu ikke min point. Tror du, det er scoremæssigt, jeg snakker om det, hva'? Ja, det tror jeg faktisk. Ja, så døde du sgu ind i der, hva'? Det kunne jeg sgu nok ikke holde til. Op for sat. Du gør... Du kommer ind. Der sidder en dernede. Bare kaste en knæ lige ud. Ej, jamen jeg synes, jeg har nogle lorteklasses lige nu. Jeg skal have en sniper. Så prøver vi sgu den der igen. Der fik vi sgu alligevel lidt kills med. Det var ikke ham. Så sidder der nogen her, der sidder inde. Var det ikke? Nej, det var ikke en. Hvor fanden er alle henne nu? De står sikkert bare og wanker i det hjørne. Wanket. Hvor sidder han lige? Ej, det er træls det der. Ja, der så jeg sgu godt din lille beskidte dreng, mand. Hvorfor så ringe Emil? Hvorfor? Jeg kan ikke lave det. Jo. Lykke. Tak. Hvad laver du så endnu? 43. Så. Nej, jeg er 46, bitch. Kan du bare lære det. Det er bare ikke god nok. Ej, der var sgu en nade launcher. Vent lige, jeg ser lige sådan der. Okay, vi optager til helt. Nej, det gør vi ikke, det er 20 minutter. Det kan vi sgu ikke. Vi optager til den her bane er færdig. Det her det bliver bare sådan en banes afsnit, gør det ikke det? Det ved jeg ikke, det siger 20 minutter. Ja, det er fint. Nej, 10. Sagde ikke det. Jeg ved ikke, det er bare... Så skal man sidde og vente på en ny bane og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor godt det er. Det kan man jo bare korte af. Ja, det gør det bare. Nej. Det var lidt underligt, hvis jeg skulle. Jeg var sendt og klippet. Nej, men altså... Det bliver nok bare... Jeg kan nok ikke holde ud at sidde. Jeg gider ikke, hvis jeg spillede fucking dårligt i en bane, og så skal jeg sidde op til en ny bane. Det bliver træls. Men man kan selvfølgelig bare tage 2 baner. Altså spille op til 2 baner sådan en bane en dag, og så en anden bane en anden dag. Og så tage de 2 og så dem sammen. Mhm. Ja. Launch. Der er en kitty, der var bang. Kan man ikke se, om der sådan noget der? Så har vi sgu helikopter. Synes du, jeg synes, at det er meget lækkert øvrigt, hvad der står der.
Og Peter er så også bare OP. Ja. Men jeg tror, vi takker af. Det gør, nej, vi venter lige til vennen. Nej, vi ses. Det var hyggeligt at have med i dag. Hey, bitch. Vi ses. Hej.